Den er nødt til en enemy. Du kan tage en ATV bare kort. ATV'en så dør du. Ja, du det gør jeg også i den, når den er åben. Ja. Du kan tage en ATV, og så kan du nå til lastbilen her. Okay. Ja. Jeg sagde, hvis du tager ATV'en, så dør du! My god. Helvede, jeg hader det der, når man laver det der compilation shader og noget. Åh, ja. Hvor meget behøver I at compile? Wow! Hold! Mit våben, det glitchede magasinet, så er fast ude i fronten. Yes! Havde du også det problem, hvor du var inde og kigge i storen, og så hvis man flytter på et våben, så lagger det op. Nu falder det her våben også fra hinanden. Oh my god! Det falder fra hinanden, dude. Oh! Oh my god, what? TV. Ej, Millie? TV. Jeg synes, vi... Skal vi ikke tage Millie? Lad os gøre det. Jeg gør noget på TV. Nej, gør du? Ja. Så Millie, tænker jeg. Var det ikke planen? Jo, det var planen for mig, men så synes jeg, at det lignede, du ikke var på vej til Millie, så begynder jeg at vende mig rundt. Men jeg tager til Millie alligevel nu. What the fuck, jeg er død! Jeg så godt, du bare faldt ud af himlen. Dude! Blev du sniper? Han cheater eller sådan noget? Nej, jeg ramte toppen af et træ, tippen af et træ, Michael. Oh my god. Sådan, at, som om, at jeg stod på det eller sådan noget. Godt, du kunne være. Kan vi ud og bryde dem noget, eller hvad? Det ved jeg ikke. Skal vi det? Det kan vi da godt, så hent mig lige. Han tager en kongekrone. Hey! Fuck! Lol, det var nemt. Det var for mig. You little bitch! You little motherfucking bitch! jeg hopper ud. Hold da kæft, det var nemt. Har det vi. Michael? Ja, jeg ikke. Det der kan du ikke nå. Det kan jeg ikke, nej. Hvad gør vi? Vi bare står herovre og chill. Og så håber på, at den kommer i vores retning. Ja, så må vi håbe på, at den går i vores retning. Janik, det er millimeter, hvad end det er. Så må vi fandme håbe, den går tilbage ind igen. Hvis den ikke går i vores retning, ikke også, så er vi faktisk døde. Kunne I komme over? Nå, I står bare indenfor, okay. Den er god, den. Please! Nej, jeg kan den ikke. Oh my god. Er det ikke bare at forsøge at løbe rundt om? Ja, det er det. Ikke engang noget. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Der er ikke nogen vej ud. Ej, det er nederen det her. Og det sker bare så tit for os. Fuck shit, mand. Ja, det gør det. Okay, så den er bedre. Nej, jeg er død. Vi kommer på andenpladsen. Ja, vi kommer på andenpladsen. De sidste de her satte og tænkte, what the fuck, det skede ikke nogen. Godt spil, gutter. Jeg har ikke engang kigget på cirklen, når jeg kan sige det, Millie. Hey, Thomas. Du skal fandme ikke disrespecte Millie. Jeg er ikke Millie, jeg disrespekter, det er jer to. Okay, jeg har et mother mærkeligt sko. De har købt herop. Har de lige købt loadout? Ej, Michael, jeg vil meget gerne droppe min sniper til dig, så du kan se dens mærkelige sko. Jeg ligger her. Prøv lige at dyrke det her. Skal du prøve at udsige? Jamen, så dropper jeg lige mit våben, så skal du lige tjekke den imens. Så har jeg to sniper på. Kan man skyde? Ja, det skubber. Ja, jeg skubber. Det er hurtigt! Ja, det skubber, det har jeg rettet. Ja, det er underligt, ikke? De gik ind i det... for siden af. Jeg er ude, hvor det kommer her. Siden? Ja, de skal have taget. Ja. What? Hvorhen er de? Fik en. Okay, måske er jeg MVP'en sindssygt. På mig! Ja. Fik en! Jeg cracked den anden. Jeg finisher din, Janik. Ja, jeg gør ham lidt. Nej, det gør jeg. Okay. Han står med stenen deromme. Ja. God damn, den er sindssyg. Han står stadig. Knocket. Knocket, han selv er, så han er selv. Ja, han er død. Nice. Hvor skal vi lave det her nu? Her fra bakken af. Ramte ham. Jeg er ikke visual. What the fuck? Oh my god. Der står tre deroppe. Goddammit. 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 Goddammit, jeg er knocket. Åben sutter. Prøv at se det her, boys. Er I klar? Det var vildt.
Fuck, du har lavet fad. Er I klar? Og så BOOM! Det var godt kaldt, at de modstrede, han lavede nice. Ja, ja, lige præcis. Men han var mega exposed. Den er ikke særlig høj. Ja, vi er lidt exposed. Åh, der er folk herinde, folk herinde. 15 meter. Ned under. Så er der ikke reklamer. Ned, lige her, lige her, lige her. Der er en plade her. Hvor mange plader har du så? Nå, jeg har én plade nu. Oh sh**. Okay, det er lavere end jeg troede. Men her, tag. Jeg fik en med klamer! Nej. Det er komisk. Der er nogle flere plader her. Han havde en Mac 10. Oh, kigge på dem her. Dem er ikke nej. Det var komisk. Jeg synes, en er ved luften. Ja, jeg synes, vi skal blive på melee, dude. Det klækker. Det var headshot! Ja, jeg klækkede ham, hvor du får ham. Det er det fandme godt. Åh, det var sødt. Hey, dude, vi kommer ind i helikopteren. Ja, det er det, vi gør lige noget tid. Nå. bæs. Goddammit. Shit, så er du garanteret død. Jeg kommer her. Jeg kommer jo i vise, og så kommer jeg. Ja. Ah! Hvad f*** var det? What? Det var en buuuu! Ja. Wow, what the fuck? Hvornår er der kommet en buuuu? Det er en killstreak. En keystone på. Oh shit! Stå lige her. Oppe i vinduet. Åh, LOL! Jeg fik ham! Jeg stikkede ham! Han død! Nice dude. God damn, Kobe! Jeg kommer også til at stå for sent op. Jeg stod og tænkte, hvorfor fanden vækkede min alarm mig ikke? Og så siger jeg, har jeg en alarm til den, ikke? Og så den lige siger til mig, om jeg overhovedet havde en alarm. Så siger den, ja ja, på torsdag! Den har ikke fattet et eller andet, mand. Fuck! Er den over os? Åh, shit. Kaster en stun lige op. Oh! Nej, jeg missede mere! Fuck! Ej, den åbnede igen! Jeg åbnede den! Goddammit, han skød! Dude, han skød ammo-kassen! Ja, det havde jeg galt, man kunne. Jeg havde ikke skønt. What a f***ing genius! Jeg kan bare ikke superstore. Det kan jeg. Eller factory. Så skal man selv holde sig væk fra. Men prison er et godt sted. Ja, dø! Nej. Et godt sted, hvis man ikke har lyst. Hvis man ikke gider at spille det. Oh god, det er en fejl det her, Mikael. Nå. De landede helt forkert, tror jeg. Der er nogen nedenunder. Jeg er død. Der kommer en helikopter. Ja, det kommer altid op. Jeg har ikke noget mod OTS. Så er fint. Jeg har den ikke anlagt, tror jeg. Der er en, der lige at lande her. Hej. Ja, det er. Jeg prøver. Ja, der er noget. Wow! Ja, så kom du ind i rum her. Okay, du kan vælge et rum. Hvor skal vi ind af? Ja, ud af fire. Den her, vi tager den her. Ej, det er underligt, mand. Sentry, kunne vi ikke have taget en der egentlig? Prøv at se. Hvad er nu det for noget? Ja, gas, dude, jeg dør, du dør. Ja, du god, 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 god. Gud, hvorhen? Hvordan mister du en dør? Jeg ved det sgu da ikke. Jeg kunne da ikke se, der var nogen dør. Oh my god, der løber en lige der. Hvordan? Nej, hvorfor skal den være oppe i sådan noget der? Så må jeg tage en stige hele vejen om. Ja, det er du dårligt. Jeg bliver ikke plukket nu. Ej, du er svær at skyde på en stige. Ja. Og du ved herinde, hvor er jeg? Herinde? Nej, det er dem. Jeg så dem godt. Der var der en. Kom. Det er lortevåben, jeg hader den EM, jeg gør. Den er så pikke langsom. Hvorfor vil du finish ham? Det var fordi, jeg skulle tjekke, om man havde noget andet end EM.
Dude, jeg skulle tjekke, om han havde noget andet end EM. Lad os lande det samme sted, vi kan tage kampen med dem igen. Ham den ene, han er i gang med at lande der. Jeg ser. EJ! Downed ham. Du skal lige klare den anden også. Jeg vil melee ham, det gik ikke så godt. Dude, jeg glemte, at jeg havde poppet min parachute i luften, da jeg spottede. Så ja. Den autodeployer ikke, jo. Den autodeployer kun, hvis man ikke har poppet den. Det er klart. For helvede, mand. Så jeg smadrer bare lige ned i jorden. Han prøver at skyde os med håndpistol fra den. Er det? Jo. Åh. Oh. Lol, ser det her crazy ud? Ja. Oh my god. Okay, let's go. Skal du med? Ja, der er bil til os. Okay, så kan vi også gøre det. Det er også en måde at gøre det på. Ja. Ja, men det er klart, at ubåd smager pis. Nej. Fuck, jeg hader dig lige nu. Du skal... Oh my god. Jeg får bare lyst til at gå ned og købe noget frisk rugbrød, og så bare smide alle mulige ting på det, og så kæft. Du har fået noget lorte rugbrød, som har skræmt dig væk fra rugbrød. Altså, jeg har fået frisk rugbrød direkte fra Skallevæk. Jeg ikke kunne lide, jeg har fået smørbrød fra Føtex, men nu jeg ikke kunne lide. Ej. Ja, tak. Jeg tror lige, du skal finde ud af, om du har roots, der ikke er i Danmark. Jeg er polak, så det har jeg. Jamen, det kan godt være, at polakker ikke er så meget for rugbrød, så. Lige nu der kan det bare ikke passe. Lige nu der, 2 plus 2, det er 3. Okay. Jeg har aldrig kunnet lide rugbrød. Ej, jeg elsker bare rugbrød så meget, jeg gør. I see trees of green. Red roses too. I'll see them bloom. Jeg smutter op på taget. For me and for you. And I think to myself, holy shit, er der fire sale? Hey, der kommer en bil. Så. De vil have shop. Ja, smadrer han sammen. Downed ham. Need immediate assistance! Jeg stod og tænkte, jeg vil lave et ondt hop lige ned på ham, og så male af. Men nej. Det værste er lige, det overskrive, at du gjorde det. Nej, jeg synes nok, at jeg hørte ikke rigtig noget fra din side. Jamen, det er fordi, jeg stod og kiggede på ham, og det faldt bare op til. Hey, jeg snublede herop. Jeg har... Kommer en heli. Oh shit, vi er heli, vi er heli! Get over here, you dumb bitch! Den. Løft ham. Fækket ham. Jeg smadrer ham. Fik ham. Åh, syg! Hey, han har en satchel. Åh, det er sygt. Han løber her. I'm going for ham. Fik ham. Hostile dropping in. Hey, der er en, der er wanted lige ved siden af os. Kom på lige bag mig. Åh, han står bag de der busser, tror jeg. Bud? Ja, ja, han skal beskytte derfra. Åh, for sig, Jan! Jeg aner det ikke. Over på den anden side, tror jeg. Helt over på den anden side. Okay, går der flere butikker? Der. Mikael, jeg prøver. Okay. Nej, det kan jeg ikke nå. Du kan det. Ej, jeg tager bare bilen væk. God. Hop over dig. Du skal ikke tage den! Det er min exit! Det er min exit! Okay, er du også død, Mikael? Ja, jeg er død. Dræb dig selv, så jeg kan rest dig. Ja. Bare lande på loadoutet. Ja, jeg lander på loadoutet. Åh, fuck er det for et sted, den står. Oh! Nice, Jannik. Åh, et sygt skud!